Dag. Hej, Good Gaming her. Vi vil lave sådan noget, hvad har vi i køleskabet? Og jeg skal prøve at putte ting i munden på ham, og så skal han gætte, hvad det er. Ikke noget vildt klamt selvfølgelig, men noget spiseligt også. Okay. Der er ting i køleskabet, der er for gamle. Det er lige meget. Det er jeg også sige, jo. Ja. Vi har fået at vide, at der er gamle ting i køleskabet. Noget gammelt. Så det finder vi jo ud af. Shit. Kan du få det, eller hvad? Jeg kan ikke se en skid. Okay, så pauser vi lige videoen. Nu starter det. Så, det er de ting, jeg har fundet frem, og han ved ikke, hvad det er. Så lad os prøve. Vi starter ud med den her. Du giver mig kuldegysning. Hvad er det? Hvad er det? Noget med låg. Låg. Du kan lige starte med duft. Åbn munden. Jeg ved allerede, hvad det er. Jeg ved allerede, hvad det er. Hvad er det? Det er vildløgssmør. Spis det alligevel. Spis det. Nej. Jo. Jeg ved, det er vildløgssmør. Lort. Okay, ny ting. Hvis jeg gætter det, inden han propper det i min mund, så skal han ikke proppe det i munden på mig. Skal det her, der skal What the fuck, bruger du den samme ske? Ja. Okay. Så smager det bedre. Ej, så jeg ved, det kan jeg ikke se en brik. Hvor mange fingre har jeg her? 5. Nej, du har 10 fingre. Nej, jeg tog kun en hånd frem. Desværre. Okay, der har du 3. Okay, er du klar? Ja. Jeg skal dufte til det først. Nej, den her gang så er det bare med at æde. Nej, jeg vil dufte til det først. Jo, faktisk er gerne du. Jeg vil dufte til det først. Hov. Jeg skal dufte til det først. Ikke chilisaucen igen. Nej, det er ikke chili sauce, fordi den står ikke på bordet. Her. Er du klar? Det er chilisauce. Gå væk, det er Det ikke er chilisauce. Okay, hvis det er chili sauce, ikke også? Det er chilisauce. Hvis det er chili sauce, ikke også? Nå. Du kigger, din idiot! Jeg kigger ikke. Jeg skal bare ikke have det chilisauce. Jeg mener det. Jeg skal ikke have chilisauce. Åh, munden! Kom nu herhen! Hvad er det? Det finder du ud af! Okay. Det er sende. Det er rigtigt. Men hvad for en sender? Det ved jeg sgu da ikke. Det er et eller andet tulip sender, hvad er det? Ja, men hvad for... Nej, det er det ikke engang. Det er ikke engang tulip. Nå. Nye ting. Jeg kan godt smage, det var sender. Det var sådan... Det var helt flydende. Ja, det var for gammel. Ja. Det var heller ikke så stærkt. Hvad er det der nu? Okay, det er enten mayonnaise eller remoulade, det der, det kan jeg høre. Jeg vil dufte det. Jeg kan ikke dufte det. Jeg spiste det. Og hvis jeg spiser alt, hvad han propper ind i munden på mig, jeg har vel glemt at sige, og skal han spise en kødlighed. Hvad? Det hørte jeg ikke. Nej, jeg mangler en ting. Det var jo 5 ting, man skal have, og jeg har kun 4 ting her. Og hvis jeg spiser alt, hvad han propper ind i munden på mig, så skal han spise en spiseske chili. En chili sauce. Det forstår jeg ikke, hvad? Det aftalte vi, at hvis jeg spiser alt, hvad han propper ind i munden på mig, så skal han have en teske fuld chili sauce. Nej, jeg skal jeg ikke en skid der, hvis det ikke er aftalt. Æd den her. Jo, den her. så gider jeg ikke æde mere. Prøv at det er en konkurrence. Hvis du gætter alle tingene, og det har du så ikke gjort. Jo, det skulle da remoulade, du proppede ind i munden på ham før. Jamen, efter den her, så er der 1 ting tilbage. Jeg vil dufte til det. Jeg fik det på mig. Jeg gider ikke have det ind i munden nu. Nej. Okay, jeg tager lige Det duftede som syltede agurker. Hvis det er syltede agurker, så propper du det bare ind i munden på mig alligevel. det er ikke syltet agurker. Jeg vil dufte til det først. Det er syltet tøj. Nej, det er ikke. Jeg ved ikke. Værsgo. Ja.
Det er sgu da syltet agurker. Nej, desværre, det var Asia. Er det Asia? Ja. Nå. Så skal jeg slet ikke spise noget. Lækkert. Var det Asia? Ja. Fuck, det smagte godt. Ja, okay, nu kigger du lige væk, for der mangler en ting. Jeg kigger væk. Jeg aner ikke, om du kan lide det. Finder vi vel ud af. Jeg kunne godt lide, at Asia, de smagte fandme ned med godt. Hold op, nu falder af den der. Er den nu på? Ja, nu falder af. Mig og min homies, vi får god pris. Na. Du har... Hvad er det? Hvad laver du? Hvad laver du? Prøv at åbne den. Har det ikke? Den sidder fast. Prøv at give mig den. Hvis det er skruelåg. Giv mig den. Nej, jeg har den. Hvor er du? Undskyld. Skal det på en teske? Ja. Nej, jeg vil spise. Fuck, jeg ser klamt ud. Jeg kan ikke mod. Jeg dufter til fast. Ja, jeg skal lige have det. Jeg aner ikke, hvad det er. Okay, det er sådan noget mærkeligt noget. Okay, Jeg aner ikke, hvad det er. Prøv at vende det igen. Det dufter som Panodil. okay, vi tager noget nyt. Hvad var det? Panodil. Var det Panodil? Okay, vi tager lige noget nyt. Det var sgu da Panodil. Okay. Ja, tag det der på igen. Ej, okay, prøv lige. Undskyld. Det er fordi, I troede jo garanteret, fordi jeg gjorde sådan her. Fordi jeg gjorde sådan der, så troede I garanteret, at jeg vidste, hvad det var. Ja. Men det gjorde jeg faktisk ikke. Fordi jeg kunne dufte, hvad det var. Og det var Panodil. Det er fordi, jeg har drukket det her tidligere. Nej, det har jeg Jeg skulle da ikke spise det. ikke. Jo, du elsker det. Ej, nu faldt den her igen. Nå, har du fundet noget nyt? Ja, men du... Jeg skal ikke drikke det, men du mangler stadigvæk én ting. Og det er den værste. Jeg synes, remouladen den var dårlig nok. Den er værre. Jeg har en god lugtesans. Lort, jeg spilder. Må du... Hvad er det? Hvor er det? Jeg har lige taget det væk. Jeg vil dufte til det. Det kan man også det. Duft. Det dufter godt. Okay, op munden. Hvis det dufter godt. Ja, det er godt. Hvad var det? Det var det. Hvad er det? Det var citronsaft. Rigtigt. Så han gættede 4 ting ud af 5. What the fuck? Han gættede 4 ting ud af 5. Så jeg skal ikke drikke noget den her gang. Nå. Vi ses. Måske næste gang. Men det kan være, at vi laver en til med køleskabet, hvor at vores ven Lukas, der skal Kom smage på måske. ting. Vi ses. Vi ses.